Hej alle sammen, og velkommen til kanalen. Vi er nået til episode 3 af vores fantastiske rejse. Men inden vi ser på nogle af de fantastiske ting, vi har set i Kroatien, så vil jeg gerne lige benytte lejligheden til at introducere eventuelle seere, som ikke kender os, for hvem vi egentlig er. Der er Anja, min kone. Hun er 40 år og har sjovt nok fødselsdag i den her video. Så er der mig, jeg er 44 år, og vi elsker at rejse. Vi har også vores to fantastiske børn, Tobias på 16 og Amanda på 13. Den første dag ankommer vi så til Rijeka i Kroatien. Kroatiens tredje største by, er det den næststørste havneby efter Split. Vi skal bo i en lejlighed inde ved gågaden Korsa, lige ved siden af. Old Square Apartment. En rigtig fin lejlighed. Fuldstændig nyrenoveret, og der mangler intet i den lejlighed. Den var vi rigtig glade for. Det var en god base for de næste 5 dage. Anden dagen starter med morgenbord for Anja. Anja har fødselsdag. Fylder 41. Efterfølgende tager vi ud og kigger lidt på byen. En af Tobias' største ønsker, det er at prøve at se en fodboldkamp i udlandet. Så vi finder ud af, at Rijeka faktisk skal spille på hjemmebane den dag. Der er sæsonpremiere. De skal spille mod Rudis. Så vi køber billetter dertil og tager op og ser den, mens Anja og Amanda så er ude at shoppe i stedet for. Det ender i en 4-0 sejr til Rijeka, og det var en stor oplevelse for Tobias. Tredje dagen er en tur til Plitvice-søerne. En nationalpark i Kroatien. Kæmpe område på 300 kvadratkilometer. Selve søerne fylder kun 1% af det. Og det er så det, vi skal se på tredje dagen. Og det er noget af det smukkeste, jeg nogensinde har set. Det smukkeste natur i hvert fald, jeg nogensinde har set. De søer der, de er betagende. Udover det sædvanlige. Farverne spænder lige fra smaragdgrøn til azurblå, og vandet er simpelthen så klart, som man tror, det er løgn. Det er helt vildt. Men ja, I kan selv se på billederne her, hvor flot det er. Jeg vil så sige, at videooptagelser gør det ikke retfærdigt. Det ser meget pænere ud i virkeligheden, og det kan virkelig anbefales, hvis man tager til Kroatien og tager til Plitvice-søerne. Det består af 12 øvre søer og 4 nedre søer. Og vores rute var den næstlængste på lige godt 8 km. Og man kan sagtens bruge en hel dag der. Et godt tip vil være at tage afsted tidligt. Eller i hvert fald, hvis ikke man kan tage afsted tidligt, så gør det uden for højsæsonen. For der var mange mennesker.
Så har vi nået toppen. Det er langt. Jeg glemmer lidt at fortælle, at det kun er i bunden og på toppen, at der er café. Mulighed for at spise mad. Men jeg tror, det vil være på tid at finde noget at spise. Det var slut på episode 3. Første del af vores Kroatien eventyr. Jeg håber, I nød det alle sammen. Og jeg håber, I vil fortsætte med at se vores videoer. Husk at subscribe og like og slå notifikationer til, så I ikke går glip af vores videoer. Giv eventuelt en kommentar, hvis I skulle have lyst til det. Men ellers indtil næste gang. Vi ses.